Lad os bede. Kære Jesus, tak, at du har sejret over døden, og at vi i troen på dig har del i opstandelsen til evigt liv. Vi beder om, at du må gøre det stort for os, at du er opstandelsen og livet. Og så beder vi for børnene, der nu er til børnekirke og juniorkirke, lad dem høre noget godt om dig. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Mange jøder var kommet ud til Martha og Maria for at trøste dem i sorgen over deres bror. Da nu Martha hørte, at Jesus var på vej, gik hun ud for at møde ham, men Maria blev siddende inde i huset. Martha sagde til Jesus, Herre, havde du været her, var min bror ikke død. Men selv nu ved jeg, at hvad du beder Gud om, vil Gud give dig. Jesus sagde til hende, din bror skal opstå. Martha sagde til ham, ja, jeg ved, at han skal opstå ved opstandelsen på den yderste dag. Jesus sagde til hende, jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du det? Hun svarede, ja, herre, jeg tror, at du er Kristus, Guds søn, ham, som kommer til verden. Da hun havde sagt det, gik hun tilbage og kaldte ubemærket på sin søster Maria og sagde, Mesteren er her og kalder på dig. Da Maria hørte det, rejste hun sig straks op og gik ud til ham. Jesus var endnu ikke kommet ind i landsbyen, men var stadig der, hvor Martha havde mødt ham. Jøderne, som var inde i huset hos Maria for at trøste hende, så, at hun hurtigt rejste sig og ville ud. De fulgte efter hende, da de mente, at hun gik ud til graven for at græde der. Da nu Maria kom ud, hvor Jesus var, og så ham, faldt hun ned for hans fødder og sagde, Herre, havde du været her, var min bror ikke død. Da Jesus så hende græde og så de jøder græde, som var fulgt med hende, blev han stærkt opbragt og kom i oprør og sagde, Hvor har I lagt ham? Herre, kom og se, svarede de. Jesus brast i gråd. Da sagde jøderne, se, hvor han elskede ham. Men nogle af dem sagde, kunne han, som åbnede den blindes øjne, ikke også have gjort, at Lazarus ikke var død? Da blev Jesus atter stærkt opbragt, og han går ud, og han går hen til graven. Det var en klippehule, og en sten var stillet for den. Jesus sagde, tag stenen væk. Martha, den døde søster, sagde til ham, Herre, han stinker allerede. Han ligger der jo på fjerde dag. Jesus sagde til hende, har jeg ikke sagt dig, at hvis du tror, skal du se Guds herlighed? Så tog de stenen væk. Jesus så op mod himlen og sagde, Fader, jeg takker dig, fordi du har hørt mig. Selv vidste jeg, at du altid hører mig, men det var for folkeskarens skyld, som står her, at jeg sagde det, for at de skal tro, at du har udsendt mig. Da han havde sagt det, råbte han med høj røst, Lazarus, kom herud. Og den døde kom ud med strimler og linned viklet om fødder og hænder, og med et klæde viklet rundt om ansigtet. Jesus sagde til ham, løs ham og lad ham gå. Mange af de jøder, som havde været med hos Maria og set, hvad Jesus havde gjort, kom nu til tro på ham. Amen. For nogle år siden var jeg med min familie i Tjekkiet, hvor vi besøgte benkapellet i Sedlec, som ligger sådan i udkanten af Kutná Hora. Det er nok udtalt forkert. Det bemærkelsesværdige ved det her sted, det var, at man havde brugt rigtige menneskeknogler som en del af udsmykningen i kapellet. Jeg tager lidt billeder med fra ferien, så I kan se det. Meget morbid i virkeligheden. Meget voldsomt, den her udsmykning. Jeg tror ikke, den sådan lige kommer på mode her i Løsning Kirke i hvert fald. Det skal i hvert fald lige bearbejdes i menighedsrådet, tror jeg. Det jeg oplevede der i benkapellet i Tjekkiet, det var, at døden kom virkelig tæt på. Sådan helt konkret, døden den blev uomgængelig. Jeg kunne ikke lukke øjnene for den. Der var knogler og død i hver en krog. Knogler for mere end 40.000 mennesker. Og jeg blev selvfølgelig også mindet om min egen forgængelighed. Min egen død.
at menneskelivet altid slutter på et eller andet tidspunkt med døden. Så der var noget meget dystert ved at være i den her kirke, eller det her kapel. Men der var også noget stærkt, fordi op ved alteret, midt imellem knogler og kranier, der stod korset. Og det blev sådan lige pludselig meget kontrastfuldt. Det blev meget stærkt. Det forkyndte pludselig meget glædesfuldt til mig, at døden, som er så tæt på, det er også en besejret død. Det blev stærkt for mig, at midt i den her knoglekirke, den her dødskirke, der stod der et sejrstegn. Jesu kors. Døden stod stærkere. Men det gjorde Jesus også. Det han har gjort. Glæden over Jesus. Glæden over hans død og opstandelse. At Jesus har vundet over døden, slået den ihjel, fordi han døde og opstod. Den her knoglekirke, benkapel, det bragte mig ind til selve kernen af det kristne budskab, som er et budskab, som både taler om døden som noget virkeligt, men også taler om opstandelsen som noget virkeligt. Det er der i benkirken i Tjekkiet. Det er jo egentlig det samme, vi ofte oplever, når vi er i kirke. Måske ikke lige konkret her. Hvis vi tager den gamle kirke, for at komme over i den gamle kirke, så må vi først passere en kirkegård. Og sådan er det jo mange steder. Vi må først passere en gravplads. Passere et sted, hvor der ligger døde. Måske hvor vi selv har døde til at ligge. Vores kære. Vi bliver mindet om døden som en virkelighed. Og så kan vi gå ind i kirken. Og så vil vi lytte til håbet. Opstandelsen. Og vi skal have budskabet om vores dødelighed med, for så ser vi glæden over opstandelsen. Vi har som kristne brug for at forholde os til begge dele samtidigt, for at kunne forholde os til den ene del. Vi kan ikke alene forholde os til opstandelsen, uden også at forholde os til vores død. For så bliver budskabet om opstandelsen meningsløs, og i virkeligheden også glædesløs. Den, der ikke indrømmer sin dødelighed, har jo ikke brug for en opstandelse. Og modsat så er vi svært ved at forholde os til vores dødelighed, hvis vi ikke også hører om opstandelsen. Fordi så efterlades vi i håbløshed og i fortvivlelse. Så budskabet om død og opstandelse hører sammen på godt og ondt. Og det er også det, vi bliver mindet om i dagens beretning. Jesus ankommer hos Martha og Maria, som lige har mistet deres bror Lazarus. Han er allerede blevet begravet 4 dage tidligere. Og hvad siger Jesus til det? Ja, han siger til Martha, din bror skal opstå. Altså et dejligt opstandelsesbudskab. Døden får ikke det sidste ord. Døden er ikke definitiv. Og vi kan måske tænke, at det må da have bragt glæde og trøst ind i Marthas liv at høre det her budskab. Men det vi også bliver mindet om, det er, at opstandelsesbudskabet har sine begrænsninger. Det kan bringe håb, men ikke nødvendigvis trøst. Der er sådan en dejlig realisme i dagens beretning, for Martha, hun flyver jo ikke op af glæde over at høre, at hendes bror engang skal opstå fra de døde. Hun virker faktisk meget uberørt af det, Jesus siger. Hun siger, ja, jeg ved, at han skal opstå ved opstandelsen på den yderste dag. Det, Jesus siger til hende, er ikke nyt for hende. Man fornemmer næsten, at hun siger, ja, ja, Jesus, jeg ved det jo godt. Det er fint nok. Men hvad hjælper det mig lige nu? Lazarus er jo død, han er jo ikke mere. Og det siger noget om, at budskabet om opstandelsen fra de døde ikke er sådan et plaster, vi kan sætte på vores sorg, og så går sorgen væk. Nej, fordi den, vi elskede og holdt af, er jo ikke længere. Sorgen forsvinder ikke med et fingerknips. Vi kan ikke og må ikke negligere smerten og sorgen over den adskillelse, døden medfører. Og den smerte og sorg bliver ikke nødvendigvis opvejet af budskabet om opstandelsen fra de døde. Eller sagt lidt anderledes, det er ikke altid, at håbet giver trøst. Det betyder ikke, at der ikke er trøst. Men den ligger ofte ikke i først at høre, hvad Jesus siger, men i at se, hvad Jesus gør. Og hvad gør Jesus? Jo, da Jesus har talt med Martha og Maria og ser, hvordan de og de pårørende græder, og da han ser graven, der har vi et af de korteste
og stærkeste vers i hele Bibelen. Et enkelt vers, og det lyder, Jesus brast i gråd. Fantastisk vers. Jesus brast i gråd. Jesus græder i mødet med døden. Græder over døden, fordi han ser, hvor stor smerte og ødelæggelse den volder i os menneskers liv. Og tænker ikke alene, at det er den konkrete død, altså Lazarus' død, han græder over, men døden i det hele taget. At døden er i verden. At den ødelægger vores liv, ødelægger relationer, ødelægger familier, ødelægger ægteskaber, adskiller os fra vores kære, bringer dyb sorg ind i vores liv. Og det her er et billede af Jesus, vi har brug for at zoome helt ind på, fordi det afslører, hvor stor en kærlighed Jesus har til os. Hvor dybt han er involveret i vores liv. Hvor meget det smerter ham, at vi lider. Jesus er alt andet end uberørt, når vi erfarer døden. Jesus græder. Og folkene omkring Jesus udbryder straks, se hvor han elskede ham. Det er kærlighedstårer. Og dem vi har mistet, som vi har grædt over, dem har Jesus også grædt over sammen med os. Her før påske, der var der i Kristeligt Dagblad et interview med den amerikanske præst og forfatter Timothy Keller. Flere af jer kender ham. Han har udgivet en lang række bøger, som også er oversat til dansk. Rigtig gode bøger. Han fik for et par år siden konstateret kræft i bugspytkirtlen. Og han fortæller i det her interview, at han dagen efter diagnosen skrev to ting i sin dagbog. Det ene det var fokus, og det andet det var kend Herren. Fokus, det blev vigtigt for ham, fordi det var vigtigt nu at prioritere den sidste tid, der eventuelt måtte være tilbage. Og han skrev, kend Herren, fordi han vidste, at han ikke ville komme igennem sit sygdomsforløb, hvis hans tro alene var sådan en intellektuel øvelse. Og det uddyber han og siger, en ting er at tro på, at Gud elsker dig. En anden ting er rent faktisk at kunne mærke hans kærlighed. Det er en ting at tro på, at han er nærværende hos dig. Noget andet er faktisk at kunne mærke hans nærhed. Så jeg skrev de to ting i min dagbog. Den ene var fokus, og den anden var kend Herren. Min oplevelse af Guds nærvær og kærlighed var nødt til at blive fordoblet, tredoblet, femdoblet. Ellers vil jeg ikke kunne klare det. Når det er så vigtigt for os som kristne at søge gudstjenesten, det kristne fællesskab, søge nadvånden, læse i Bibelen, så handler det om langt mere, end at vi skal have større viden om Gud. I så fald så var det med troen blot sådan en intellektuel øvelse. Nej, det handler om at søge den levende Guds nærvær. Og der erfare mere og mere af dybden, både af hans nåde, men også af hans kærlighed. For Jesus er dybt engageret, dybt involveret i vores liv. Og det er her hos den Jesus, der elsker os, at vi kan finde trøst og styrke og få nyt mod i sorgen og det lidelsesfulde. For Jesus kommer ikke bare med sådan et budskab, han leverer til os. Han kommer selv som person, møder os og træder ind i det, der er svært i vores liv. Hvis livet efter døden og de dødes opstandelse alene hang over hovedet på os som sådan et budskab, vi kunne lytte til, ja, så ville det måske bringe håb. Men det er ikke sikkert, at det ville give trøst. Men livet efter døden og de dødes opstandelse kommer ikke kun til os som et budskab. Det kommer til os som en person, som Jesus, som vandrer med os. Og derfor kan det bringe trøst. Jesus siger jo ikke i dag, at der er en opstandelse for enhver, der tror på ham. Nej, Jesus siger, jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og kort efter viser han, hvad det betyder, da han opvækker Lazarus fra de døde. Opstandelsen kommer til os som en person. Som Jesus. Når Jesus møder os i vores sorg og lidelse, møder han os både som trøsteren, der lider sammen med os, men samtidig møder han os som den, som indeholder opstandelsen, som er opstandelsen, som har vundet over døden. Ja, som selv døde, som døde på korset, men opstod og lever i dag. Jesus er virkelig. Han er levende. Han er dødens sejrherre og overvinder.
ham der kunne og vil lægge døden i graven. Og det er det, han viser ved at oprejse Lazarus fra graven. Og han viser det i virkeligheden endnu mere, da han selv opstår fra graven påskedag. Og det må give os trøst og styrke i enhver situation her i livet. Og virkeligheden også i kølvandet på alt det, vi lige nu oplever, og har oplevet den sidste tid med coronavirus og krig i Ukraine, inflation, stigende energipriser, en verdensorden, der er blevet ustabil. Jeg tror, vi mange, der sådan oplever, at der kommer sådan en skygge ned over fremtiden, som ikke var der på samme måde for sådan en 4-5 år siden. Men virkeligheden er jo, at fremtiden altid har haft en skygge over sig. Det har altid været noget dunkelt. Måske er vi i virkeligheden bare nogen, der først er vågnet op. Vågnet op til, hvad det faktisk er for en verden, vi lever i. En falden verden. Hvor ondskab, hvor synd, hvor sygdom, hvor krig, hvor retfærdighed, hvor lidelse, hvor død truer. Vi står i virkeligheden midt i dødeligheden, med knoglerne tæt pakket om os, som i benkapellet i Tjekkiet. Og så vender tilbage til det billede der. Vi står midt i dødeligheden. Men vi står jo netop ikke alene i den, når vi tror på Jesus. Jesus er gået ind i den. Han har ikke bare udgydt sine tårer, han har også udgydt sit blod. Han er gået ind i den faldne verden for at give os et nyt liv, for at bekæmpe den død, han græd over. Vores død. Og det er den her person, den her Jesus, vi har brug for igen og igen at zoome ind på. Ham, der kender til vores lidelse og trådt ind i den, som offrede sit liv for os, som opstod fra graven påskedag for at give os evigt liv til enhver, der tror på ham. Det er ham, vi skal søge. Det er ham, vi har brug for. Ham, vi skal lære bedre at kende, så vi ser kraften i hans opstandelse, håbet i det liv, han rækker os, dybden i hans kærlighed, trøsten i hans nærvær, storheden i hans nåde, vedholdenhed i hans vandring med os. For Jesus er den, vi kan overleve på, både når døden rammer os selv, men også når den rammer vores kæreste. Ja, der står han ved siden af os. For Jesus er opstandelsen og livet. Den, der tror på ham, skal leve, om han eller hun end dør. Og enhver, som lever og tror på ham, skal aldrig i evighed dø. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.